Lad os gøre det. Det er vores første kunder. Peter, tag en anden skjort på. Nej, altså, hvem skal lave maden? Vi skal Arne det. Kom så. Halløjsa. Hej. Et bord til to. Jo. Giv mig penge i kassen. Hvad? Kom nu med de penge, der smadrer dig. Arne, hvis vi bare tager det helt roligt alle sammen, så skal det nok gå det her. Slap af, det er et røveri. Hvad fanden foregår der her? Har du flere af dem? Aflever. Aflever. Aflever! Sam dem op. Hvad? Sam dem op. De er jo ikke let. Det skal du ikke sige, vel? Sam dem så op. Og tag dem her. Og fisser af med jer. Arne for helvede! Hold nu op for satan! Kom her! Kom her! Sæt det glas for satan, Arne! Tag ham med og kom afsted for helvede! Svind! Stopper du kraftedeme, Tokken! Arne, slap nu af. Løb! Røven, mand! Hvad fanden sker der med os, hva'? De to herinde, Arne, mand! De er lige løbet! Hvad er vores bøttepenge? Jeg gider ikke, jeg fucking pisse med jer, mand! Det er 50 kroner i bødekassen for det fuck, Arne! Fuck! Dig! 100 kroner.